Så kører vi. Bare hold den kørende. Stille og roligt. Ikke brems for mig. Sådan. Yes. Fortsæt. Yep. Ej. Der mistede modet. Prøv bare igen. Ja. Kom så, Dennis. Du kan godt. Flot. Det ser godt ud. Fortsæt. Du kan godt. Det går fint. Fortsæt. Yes! Nej! For satan, Dennis. Dennis, vi har cykling. Vi har cykling. Godt, du har cykelhjelm på. Han har nok fået banket luften ud. Det var ligesom at se dig i trampolin, Thomas. Det så fandme godt ud, Dennis. Så det godt ud? Hvis det er, Dennis, hvis det er en trøst, så har jeg det på video. Jeg fik desværre ikke filmet. Det vil jeg gerne lige se. Dennis, kom. Nej, lad ham lige. Han skal alligevel have en succes. Jeg tror bare, jeg fik slået luften ud. Det var en succes. Vinderen op, var Det godt, du gjorde det her. Han gjorde det. Og det er det vigtigste. Du må have taget bremsen. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg er godt nok tilbage. Dennis, er det okay, vi griner lidt nu? Ja, det er fint nok. Vi er jo vilde med dig, Dennis. Det er det jo. Vi blev bare bekymret for dig et øjeblik. Ja. Vi havde ikke helt aftalt det sidste, du lavede, synes jeg. Jamen, du har taget forbremsen, og så har du ikke haft vægten nok tilbage. Altså, hvis du skulle lave stunt, så synes jeg egentlig ikke, der gik noget galt. Vi skal lige have ryddet... Hold nu, kæft. Ja. Ja, vi skal lige have ryddet efter uheld. Vi skal lige have blod. Blodet skal lige tørres op. Hold nu, kæft. Hold nu, kæft. Men så mere kan sige, at man skal ned en gang om dagen. Nej, man, der var ikke noget luft tilbage. Hold nu, kæft. Jeg tror, jeg røg hen og styrt den, ikke? Du laver flot saldo. Hvad stil over det der? Altså, du får topkarakter for det kunstneriske. Det irriterer mig bare, at det ikke lykkes, fordi... Men Dennis, vi kan analysere det, når vi kommer hjem. Det skal vi. Vi skal se det i langsom gengivelse. Ja. På storskærm ved aftensmaden. Og igen. Og igen. Og igen. 10. gang, Har du mod på en tur helt ned? En gang til. Ja, det skal prøves. Så skynd dig lidt, så filmer jeg lige.